der nu er sådan nogle ting. Jeg tænkte, man kunne gøre det mere simpelt. For der er også mennesker, som har en interesse for det her. Det kunne jeg blandt andet mærke hos mine venner, som var meget eller mig. Men de overgivede ikke det her. Og så tænkte jeg, det må jeg kunne formidle på en anden måde. Hvad kan man sige, selvhjælp for dummies, eller hvad man skulle kalde det. Og derfor gik jeg så i gang med et bogprojekt, som udmønte sig i en bog, der hedder Livskunst for drengerøve, som der så ikke nogen har læst, fair nok. Men fordi jeg tænkte på, at det kan godt gøre smartere. Og den udkom jeg så med i 2012. Stadigvæk højaktuel, vil jeg mene, i forhold til nogle redskaber, man kan implementere nemt i sit liv. Og det var selvfølgelig også en rejse i sig selv at skrive den her bog. Men det var egentlig så meget også for at give den her viden videre, som jeg følte, jeg havde opnået igennem alle de her år, som jeg havde dyrket selvudvikling. Og det skal siges, den dag i dag, jamen der sidder jeg altså stadig derhjemme og laver selvudvikling og selvrensagelse. Jeg har lige købt et kursus fra en australier, som det tager mega lang tid. Og nu er jeg mega glad for, at jeg kun har min datter hver anden uge, og jeg er i forhold, for nu har jeg tid til det igen. Fordi selvudvikling er fuldstændig ligesom at gå i motionscenter. Man kan ikke bare lige tage 2 år, og så er man klar, og så kan man ikke tænke på det mere. Du går heller ikke i motionscenter et halvt år, får kæmpe store muskler, og så kan man bare lade det ligge.